Danske virksomheder er ved at få øjnene op for en ny type robot. Kollaborative robotter. Kollaborative robotter. Kollaborative robotter. Det bedste råd, tror jeg, det er egentlig bare at prøve at kaste sig ud i det. Cobots, som robotter, der kan arbejde tæt sammen med mennesker, kan være med til at skabe fleksibilitet, effektivitet, aflastning og øget konkurrenceevne. Ser man på markedet for kollaborativ robotteknologi, bliver der også spået om årlige vækstrater på over 50%. Hvordan kommer virksomheder så bedst i gang med den her næste generation af robotter? Der er en række ting, som man med fordel bør være opmærksom på, før man går i gang. Det påpeger Søren Peter Johansen, som er robotekspert og faglig leder hos Teknologisk Institut. Jeg tror, der er et stort potentiale ude hos virksomhederne for cobots, hvis de får dem tænkt ind, så de kan stå og arbejde tæt sammen med medarbejdere, så de kan tage alle de trælse delprocesser, som er med til at nedslide medarbejdere og gøre dem trætte af deres arbejde. Det vi ser, det er, at der er især tre ting, som virksomheder bliver overrasket over, når de begynder at anvende cobots. En overraskelse, mange virksomheder får, er, at en cobot er ikke bare en sikker løsning i sig selv. Fordi en cobot er bare en robotarm. Den største udfordring, det er, hvordan vi skal håndtere sikkerhed. Hvor hurtigt må den køre, og hvor skarpe må kanterne være på for eksempel værktøjer. Man skal tænke sikkerhed ind hele vejen rundt. Det er ikke bare armen, der skal være sikker. Det er også det værktøj, man sætter på den. Det er også de emner, man håndterer med den. Det er også de omgivelser, den ligesom skal arbejde i. Noget, som overrasker mange, det er, at når cobots de skal køre på sikker vis, så kommer de til at køre forholdsvis langsomt. Og det kan godt gå hen og gå ud over business casen. Vi har i hvert fald været meget optimistiske omkring, hvor hurtigt man kan få en stabil løsning ud af den her teknologi. Og hvis vi skulle gøre det om igen, så ville vi bruge mere tid på at lave forprojekter og lave afklaringsprojekter, der skal kunne vise os, hvad er begrænsningerne, inden vi ruller ud i fuld skala. Identificer de problemer, man eventuelt kunne støde ind i senere. Tag dem fra starten. Prøv at køre nogle små pilotprojekter, hvor man ligesom får undersøgt, hvad teknologien kan, og man passer ind i virksomhedens processer og arbejdsgange. Når man går i gang med en kollaborativ robot, så skal man ikke være bange for det, men man skal også forvente, at det kræver nogle ressourcer. Det er ikke en plug-and-play-løsning. Det virksomheder, de mærker, det er, at de løber ind i den her vidensbarriere. Det er faktisk en forholdsvis beregningstung opgave, det her, så den har allerede taget billedet til næste gang. Her er det en god idé at efteruddanne medarbejdere. Dels så skal de stå med cobots, når de kommer i drift, men det er måske også dem, der skal spotte de nye steder, hvor cobots kan hjælpe virksomheden fremadrettet. Men selvom der kan være nogle barriere ved indførelse af cobots, så oplever mange virksomheder også store fordele. Jamen, kollaborative robotter ser jeg nogle store muligheder i, fordi vi vil få en tidsbesparelse, men vi vil også få en forbedring af det arbejdsmiljø. De primære gevinster ved kollaborative robotter, det er den fysiske plads. De kræver mindre i forhold til industrirobotter, og så at vi kan få dem til at arbejde meget, meget tæt sammen med vores mennesker, således at vi er fri for at lave store, dyre sikkerhedsafskærmninger. Jeg synes, det gør det hele meget nemmere. Vi får mere af hånden, kan man sige. Vi producerer mere også. Tunge løft bliver fjernet, det monotone forsvinder, operatøren får nogle mere alsidige opgaver, hvor de skal servicere den her maskine, i stedet for at stå samme sted og lave det samme. Vi holder kadencen op i det daglige arbejde. Robotten bliver ikke træt, den kan også arbejde i pauserne. Der er også nogle økonomiske gevinster i det her.